Hey, i dag der har vi faktisk legetime på en måde. Vi har ingen lærer. Vi har faktisk på en måde fri. Vi har egentlig fri, men vi må ikke gå før klokken er 2. Ja, det er rigtigt nok, Ida. Fordi der er ingen busser. Nu er busserne jo kørt. Jo, min bus er her. Ja, det var din gårdbussen. Den kører frem og tilbage hver time fra klokken 8 af. Skal jeg også? Nej, jeg skal blive hentet. Nå, hvad spiller I? Shadow Fight 2. Syg noget. Nice spil. Sidste gang sagde det. Jeg kan ikke se noget. Undskyld, Frank. Nej, det har jeg ikke sagt. Altså, du kører mig. Jeg har nummer 3. Har vi så hele klassen. Matub. Selvfølgelig hedder han Tobias. Og jeg tror, vi stopper den video for i dag. Sig hej, Frank. Hej. Også dig, Rasse. Hej. Og mig. Hej, hej.